har snakket stavvendt, altså snakket bagvendt. Hvis du bakker stavvendt, bliver det så skæld. Hvis du siger sodavand, bliver det til vodasand. Og hvis du siger flødeskum, bliver det til skødeflum. Prøv at bakke stavvendt, altså snakke bagvendt. Hvis du bakker stavvendt, bliver det så skæld. Hvis du siger stikkelsbær, bliver det til bikkelstær. Og hvis du siger biksemad, bliver det til miksebad. Prøv at bakke stavvendt, altså snakke bagvendt. Hvis du bakker stavvendt, bliver det så skæld. Hvis du siger sommerhus, bliver det til hummersus. Og hvis du siger svømmebad, bliver det til bømmesvad. Prøv at bakke stavvendt, altså snakke bagvendt. Hvis du bakker stavvendt, bliver det så skæld. Hvis du siger vaskeklud, bliver det til flaskevud. Og hvis du siger missetand, bliver det til tissemand. Prøv at bakke stavvendt, altså snakke bagvendt. Hvis du bakker stavvendt, bliver det så skægt. Hvor havde vi det skægt dengang? Jamen, Kaj, det har vi da stadigvæk. Ja. Ja, det er som om årene slet ikke er gået. Ja, det har du ret i. Vi kan stadigvæk pjatte og grine og lege og synge. Hvad? Du skal forresten lige høre det her, du. Det er bare lige mig.